faire. Il y a une méchant. T'as l'air d'un bouton. Ah, ça peut être un peu niveau BA. Fire! Han er død! Han er død! Han er død! Ja, han er fuldstændig færdig. Han har ikke noget skjold, så vel? Olle. Godt kært. Åh, hans marker kommer nu. Hans marker kommer. Hvor hen? Den markerer ham. Hvad fanden er han? Du fik ham. Arh, du er sindssyg, mand! Jeg bliver lige nødt til at gemme det der.